Inden videoen begynder, vil jeg gerne undskylde for lyden. Okay, hej og velkommen til den her video. Det her var ikke noget, jeg troede, jeg skulle gøre igen. Jeg troede, jeg var færdig med den her kanal. Så jeg ved ikke, om jeg er. Det finder jeg ud af. Men jeg havde egentlig mest bare lyst til at lave en video. Så her er vi. Ja, så selvfølgelig er der en hel del, der har ændret sig. Jeg har ikke lavet en video i 4 år. Så selvfølgelig har jeg også ændret mig. Både som person, fordi jeg er ligesom vokset. Og selvfølgelig har Starstable også ændret sig. Og Steves, det hele. Hestene, udseendet, det hele har ændret sig. Så jeg tænker egentlig bare lige hurtigt, jeg vil bare lige vise mine heste. Det var noget af det aller sidste, jeg lavede, inden jeg gik. Okay, så noget af det allerførste er selvfølgelig det, at stallene, de har fået en opgradering, kan man sige. Og selvfølgelig skulle jeg også have det. Okay, sådan der. Ja, jeg har valgt at gå med den her. Jeg vil ikke have den alt for dyr. Jeg kan ikke på sådan kastet. Men det er mit stald. Og for vel min heste, jeg har omkring, jeg tror jeg kommer op omkring de 30. Ja, jeg gider ikke rundt og vise dem alle sammen. Fordi det vil være for kedeligt for mig lige nu. Og så må jeg i gang med. Det kan tage så lang tid, men jeg er i gang med det. Den her kæmpe nye, eller det virkelig godt, det er her. Det er den nye garderobe opdatering. Og det har ændret alt. Altså, jeg havde et system, og Starstable har ændret det system. Så nu skal jeg tage at flytte alting rundt igen. Så det er jeg så svært i gang med, men ja. Og herinde der, så er det hele i hvert fald bare rodet ud i forhold til det her. Så det er ikke ligefrem så godt. Og så noget, jeg også tænker egentlig lige vil tale om, bare lige fordi at jeg ved ikke, hvor lang den her video den bliver. Så jeg vil bare lige tale om, at jeg ved ikke, om jeg kommer tilbage på kanalen, fordi at jeg har ikke lige fundet tid. Jeg er i gang med 3G, jeg er i gang med at tage en HTX, og jeg er i gang med 3G, og det er ligesom det sidste år, så jeg vil gerne gå her på min skole, retter en YouTube lige nu. Dermed sagt, så kan det godt være, der kommer nogle videoer en gang imellem. Jeg ved det ikke. Jeg spiller stadig Starstable, men det er ikke lige så meget, som jeg har gjort før i tiden. Så det er sådan lidt on and off. Jeg kommer mest på til sådan, når der kommer til for eksempel Halloween og jul. Så det kan godt være, der kommer nogle julevideoer, og også når der kommer sådan nye heste. Jeg har ikke lavet så mange af de der nye, hvad hedder det, main quest, så hovedopgaverne. Dem har jeg ikke ligesom lavet så mange af. Jeg har reddet Anne og Concorde. Jeg har fundet ham og lavet noget i forhold til det. Men det, så er jeg ikke rigtig så meget med alt det nye. Så jeg kommer en hel masse. Okay, så den her. What? Wow, okay. Men skudspagæt. Okay, så hvis det er, at jeg kommer tilbage, det her gør virkelig ikke så godt. Jeg tror også lige ned på det her. Okay, jeg starter forfra. Hvis det er, at jeg sådan kommer tilbage, jeg tror godt, at jeg kommer til at lave for video. Men jeg ved ikke helt, hvad det er. Det skal de 100% finde ud af med mig selv. Eller hvis I har nogle idéer, I er altid velkommen til at skrive i kommentaren. Den er ledig, så der skrives bare noget i kommentaren. Det er der altid fuldstændig velkommen til. Men det kommer ikke til at blive serier. Fordi jeg har ikke tid til at... Ikke fordi, når jeg kigger tilbage på det, men serier, de kunne godt være meget bedre. Jeg tror også, at hvis jeg lavede en serie i dag, at den ville være anderledes, og jeg ligesom ville gøre den anderledes, og gøre mere ud af den. Det var bare sådan noget hurtigt putte sammen. Men serier, men andre nogen. Men der må sagt, at jeg kan ikke til at lave serier. Det bliver sådan nogle enkelte videoer. Jeg ved heller ikke, hvor længe det bliver, men det bliver i hvert fald nok noget i forhold til nogle opdateringer. Ja.
mest i forhold til nogle opdateringer, om jeg køber noget hest, og så nok i forhold til noget jul. Altså jeg kommer helt sikkert tilbage til jul. Jeg har ikke været så meget på til Halloween. Jeg havde en skoleopgave, jeg skulle skrive. Og det har jeg så også til jul. Ja. Så faktisk, når jeg tænker over det, så ved jeg ikke, hvor jeg kommer på. Fordi jeg har en skoleopgave, hvor jeg skal skrive 2 uger i streg. Det hedder en SOP på tekst. Og den skal jeg skrive, det er en rigtig stor opgave, som fylder ret meget. Og som på en måde er en eksamen i sig selv. Så den kommer jeg selvfølgelig til at fokusere på. Det var også fedt med andet. Da jeg gik i folkeskolen og YouTube, frem for ligesom at gå på sådan en gymnasie. Og sådan ligesom, det er sådan mere, når man ligesom skal finde ud af, hvad man gerne vil med ens. Hvad man gerne vil med ens fremtid. Og det er sådan det, jeg tegner ved at finde ud af. Men jeg holder et sabbatår efter, så i det der sabbatår, der har jeg ikke helt fundet ud af, hvad jeg skal endnu. I hvert fald skal jeg ud og rejse og arbejde. Og så bliver der nok noget YouTube indblandet. Men hvilken form for YouTube, ved jeg ikke. Okay, nu skal jeg se her. Ikke også? Her forstår man ikke også. Og så siger man ens outro, som man ikke har. Fordi jeg har ikke en outro. Så ud af det her. Tak fordi I så med i den her video. Det var meget kort. Og jeg håber altså selv på, at jeg får lavet nogle videoer i fremtiden. Men jeg skal lige finde ud af, hvilke videoer det er helt specifikt. For at det bliver lidt mere unikt til min kanal og mig. Man kan tage og kigge på den her vej. Så ja, egentlig bare tak for det. I er altid velkommen til at like, subscribe og smide en kommentar.